Og jeg vil godt en gang til byde jer velkommen hertil. Og en særlig velkomst og en tak til Fionia Bank og til direktør Kurt Skødt. Også velkommen til marketingchef Michael Ejersnæs. Og til vores gæster fra Carlsberg Sport, John Poulsen, og senere så dukker Erik Mogensen op fra Sport Event Fyn. Og også en særlig velkommen til Claus Koch, som har været så venlig at deltage i aften og lytte med, hvad der sker, sådan at vi kan se, hvordan tingene hænger sammen. Michael Ejersnæs og Erik Mogensen vil give os nogle indlæg, når vi er færdige med repræsentantskabet. Men inden vi går i gang med det enkelte repræsentantskab, så har vi nogle priser, vi skal have overholdt. Og vi har blandt andet Fionia-prisen for en kvindelig idrætsleder. Og jeg godt vil Kurt om at gøre klar til at vi kan overrække det. Og mens han finder det frem, så skal jeg komme med begrundelsen for, hvorfor vi har gjort vores indstillinger. Vi har fået en del indstillinger, og vi har drøftet det selvfølgelig i bestyrelsen, hvordan kommer vi videre med det her, for der var faktisk rigtig gode bud på det. Den vi har fundet frem til, er måske lidt i modsætning til, hvad det tidligere er omkring idrætslederpriser, hvor vi måske har en tilbøjelighed til, at det er noget, vi får eller modtager, giver væk til folk, som har lavet en rigtig lang og tro tjeneste. Og det er jo prisværdigt. Men vores kvindelige prismodtagere i år har ikke, nu har jeg jo aldrig talt om kvindes alder, jeg gjorde det måske ikke så meget, det vil I se, når vi kommer til det. Det er ung idrætsleder. Og håbet på, at den pris her, så vil betyde, at vedkommende også i mange år fremover vil yde en stor og stærk indsats for idrætten. Vedkommende her er fra Sanderum Håndboldklub, hvor hun er udøvende ungdomstræner, og hun er leder og spiller gennem de seneste 10-12 år. Og nu også aktiv med i ledelsen. Men ikke nok med det. Også i Fyns Håndboldforbund er hun meget aktiv medlem af det, som håndbold på Fyn kalder de unge halse. Så de, der ikke ved det, så er de unge halse en ad hoc-gruppe bestående af unge mennesker. Og de unge halse fungerer som sparring til alle stående udvalg i Fyns Håndboldforbund. Og har som gruppe også en del arrangementer. Blandt andet deltager gruppen altid, når Fyns Håndboldforbund har faktisk folkemøder i foreningerne, og det er et møde, hvor man er ude og tale med de unge i foreningerne om unges vilkår i foreningerne. Og Lise Rosenfeldt Laursen, som det drejer sig om, er meget aktiv medspiller i den gruppe. Og hun er blandt de erfarne i denne gruppe af unge mennesker. I øjeblikket har Lise overvejelser om at indgå i et af de stående udvalg i forbundet og tage springen fra at være ung hals til at blive en af de officielle politiske i udvalget i Fyns Håndboldforbund. På trods af sin unge alder har Lise også været involveret i Dansk Håndboldforbund og har været med i mange sammenhænge i Dansk Håndboldforbund. Hun har deltaget i afviklingen af DM i strandhåndbold, trænerkurser og en del af ungdomsdelegationen på en konference i Island. Hun har været med i Europæisk Håndboldforbund og har været indkaldt til foredrag som foredragsholder i forbindelse med DHF's konference med efterskolen. Alle de ting har gjort Lise, og jeg beder om at komme op, at den Fynske Idrætsforbund har indstillet sig til at modtage Fionia-prisen for årets kvindelige